Jamen, det er Lars Jensen, og jeg driver Kronderup Minkfarm med 2100 tæver og har været i gang siden 1985. Jeg synes faktisk, at registreringen med medicin har været en fornøjelse at arbejde med, i og med at vi konstaterer, hvad der er galt, børebetændelse, en øverbetændelse eller fedte valve eller ting. Og så er det på den ansattes telefon eller modsat. Hvis han har fundet noget i en hal, så er det også på min telefon. Vi skal stå og udveksle sedler for at komme videre i løbet af en arbejdsdag. Altså, det er bare at gå efter telefonen. Vi ved, vi skal hen af, hvis vi tager hver vores ende. Vi skal have delt nogle informationer inden. Og så er, når vi trykker behandlet, eller hvad der nu er, der skal trykkes på, så er journalen også lavet. Det er faktisk noget af det, der er det allerbedste i, det er, at vi skal ind og skrive noget bagefter. Ja, og det vil jeg også mene, hvis man har udlændinge ansat. Altså, det er nemt, fordi det kan faktisk gøres med en hånd, jo, når det først er tastet ind. Så kan man betjene telefonen med den ene hånd og arbejde med den anden næsten. Vi registrerer hver dag, hvad vi har brugt af foder, og lægger det ind, så får vi jo søjlen ud på computeren. Vi kan se, hvad vi lægger på foder. Og den kan vi jo så bruge fremover. Altså, vi kan jo bruge den lige her nu, men vi kan måske bruge den til næste år og sige, hvad gjorde vi sidste år? Hvor hårdt fodrede vi der, eller hvor lidt fodrede vi? Vi har saneret i år og fået dyr ind fra 7 forskellige farme, så det kunne være lidt spændende, om vi kunne se noget statistik ud fra, hvorfor nogle dyr, der var nemmest at arbejde med, og hvorfor dyr, der skulle have mindst medicin. Det har altid været noget af det, der har hængt her, det er med, at vi har selvfølgelig passet vores dyr, som vi skal, men så lige få det skrevet ind i en journal manuel også. Altså det har før haltet, og så bliver det sådan en opsamling. Nu har du det med det samme, du har trykket på telefonen, så er journalen lavet. Altså det er der, jeg ser styrken i det.